Hvor den sag trænger ind. Gør jeg klar til at tage mod et tilbud. Gør jeg klar til en stor sensation. Vær med når vi glider mod strålende tider. Og hvor kan vi brille? Vent, der kommer mere. Det giver nok lønning, men I får vel lønning, når jeg endelig har fået min ret. Så jeg griber magten for æren og magten.